Kasper. Vi er på Schindlers fabrik. Der er sådan en gammel kamera. What? Og en gammel sporvogn med en lidt nøjere dukke. Jeg var lige ved at gå ind i glasset. Jeg troede, det var sådan, jeg var på vej derind. Pinligt. Kan du fortælle, hvor vi er nu, mor? Vi er ved en kirke, Røde Kirke på turen. Og her er der en brønd, som har helbredende virkning. Nå. Jeg er Kasper helbredt nu. Jeg tror også, at rørvandet så. Nu er Kasper helbredt. Vores personlige bus. Torturmuseet. Det er en Iron Maiden. Du vil ikke ind og prøve? Nej. Du skal ikke ind og prøve. Ja, det var nøjeren. Hvor er de grimme. Også håret. Hvorfor er hendes pande så stor? Who is that? Bruce Lee. Oh. Ej. Hvorfor har han en dåse i sin mund? Det er en, der har været så kort for første mund. Ej. Han er høj, hva'? Pablo Picasso. Wow. Hendes ansigt ligner virkelig ikke. Michael Jackson. Ja. Det er meget dårligt. Han er en tommelfinger. Halloween. Oh! Hey now. Hey now! Så is og udsigt over Krakow. All you need is love, love. All you need is love. Woo! Oh my god.
Tobias, hvor lang tid har I stået i kø? Har vi timer bestemt? Så siger jeg, at vi stod i kø til afslut. Ej, hvor er det pinligt. Ej, hvor er det pinligt. Ej, hvor er det pinligt. Vi har 5 timer for at komme ind. Det var det. Vi kan komme ind om en halv time, så ja.